Lovs i dag, vi har til. Ti. Vi har ti. Og det har vi i dag. I dag? Ja, det har vi i dag, kan du sige. Vil du overtage, eller hvad? Nej, du skal bare fortsætte. Vi skal have noget grine. Og så var jeg så heldig, at helt sådan tilfældig kan skamme Mogens forbi. Ja. Hvad det der skamme, det er skærne. Ikke det? Skamme. Ja. Siger man det heroppe? Ja, skamme. Det kan du skamme, tro. Ja. Siger man det i tos? Ja. Ja, det ser de også af, Stevens. Ja. Og vi er helt glemt at sige tillykke med jubilæet for øvrigt. Jo, tak for det, ja, Mogens. Tillykke med det. Tak for 750 det. 750 år. Ja, det er. Ja. Er der næsten Ærøm? Jo, altså Aulian Ærøm er født to, så har du i 50 år, men det er jo lidt okay. Siden. Men der kommer. 57, det er også meget. Det er mange, det er faktisk. Ja, jamen, det er altså by, det er også. Ja, nej. Ja. Nå, men den der med Sisse Fisker, det var da også meget sjovt. Ja. Ja, men nu plejer vi jo ikke at så hænge folk ud sådan ved navn egentlig. Vi prøver at undgå det. Okay. Men hun vi har sandelig en hund nu. Nej, hun ligger hun ikke. Altså, det er pænt sagt. Når jeg fisker sind, hun var større. Ja, hun er jo her for tos. Ja. Det er garanteret for. Det, og, hun er det er jo ved at slette en salé. Ja. Nej, hun er dygtig. Ja, ja. Sig dem, hun er ved Nordkærskolen. Hun skulle ind og været ved Teonor. Det er jo helt for... Det har hun jo næsten været. Ja. Næsten. Prøv lige at læse det med hende. Hey, tos er født måneders visker. Pas nu på, kan jeg høre korn, hun visker, en så tossig kan have. Men jeg vil også se, er nogen, som slår Sisse Fisk. Det bliver hun glad for at høre. Det håber jeg. Der skal I sende ud til på YouTube til hende, hvis det er Facebook. Ja, det må vi gøre. Det må vi gøre. Nå, jamen det er jo, jamen det er godt, I holder liv i det her, er det ikke det? Altså, hvad skal jo, sige, eller hvad? Jo. Har I en sang på dialekt også? Kan jeg synge en sang også? Nå, så skulle jeg have dig med det hårde. Nå, skal du passe på, hvad du spørger efter mig. Jeg skal ikke til at synge. Jamen altså. Det er jo... Ikke han er god til at synge. Ja, men vegetarien, du kan lige tænke over det. Men ja, prøv lige jamen, der er sådan, jeg skrev igen om mor og kirke i gang. Jeg kan på det hele, men du kan kaste på, ved du værs. Ja. Jeg står her... Hov, hej, værsgo. Så er det Ivan, du skal kigge over. Jeg står her og tænker... Lige øjeblik. Nu gik det, så. Det må du lige klippe fra det der. Det duer, det må du dem ikke vise i Jørgen Lokal TV, at Ivan han tager med kamera. Jeg kan høre det. Endelig noget sjov. Ja, vi prøver igen. Jeg står her og tænker på mor oppe i vest. Det er åen, der blæser så gråle i blæst. Der står der en tjek og en klit med i lov. Som fuldstændig styres. Og Wester, wow. Og der er altså 7 vers mere. Ja, og den er desværre ikke mere. Det er fint, det er skide godt. Nå, jamen, jeg synes, det er fint, I holder hævd i det her. Hvor langt skal man... nu er vi i Tohus. Ja. Hvor langt skal vi opføre de ændre sprog? Ah, du skal nok helt til Ildbro eller til Sæsing, vil jeg tro. Til Sæsing? Ja, sådan der er. Du har nået aldrig været i Sæsing. Ja, det tror jeg nok, vi holder med. Sæsing. Ja, Mip, han havde også en dialekt. Ja, ja, det kan jeg huske. Tak til Bjarne, til Egil og det. Tak for at fik lov at være med. Det var nu en så tosse. Men så vil det også. Sig om en, hvad står? Sig om en aske. Sig om en aske, sig og kom afsted. Ja. Når det er mig, jeg mener, så skal jeg... Ja, så når du kan sådan, godt sige, når var vi... Nu er på tiden. Ja, vi endte som måneder tilbage. Vi forstår godt det hensiden. Så vi må hellere se at komme afsted, Ivan. Det siger de. Det er bare i hånd. Og det var to.